som hed Larsen. Det er ham, man møder på gaden hver dag. Og han var temmelig uheldig med livet, som han ellers havde ventet meget af. Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Og han var født i en nobel familie, og hans forældre, de sagde ham så tit: når du bliver stor og skal til at have stilling, skal du få dig noget, der er absolut solidt. Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Han kom i skole og lærte og fedte for dem, der er store, og tæve dem, der er små. Han lærte også at lade være med at spørge og at tro på det, han ikke kunne forstå. Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Som alle andre fik Larsen eksamen og gik i sjejktøj og følte sig stor. Han tænkte først, nu begynder jo livet, men en skønne dag blev han sat på kontor. Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Han havde regnet med avancemanger, og ganske vist var der chancer ret tit. Men de blev nappet af chefens nevøer, skønt de mange år havde Larsen gået og slidt. Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Han havde tænkt sig et hus med garage og med en have, som skulle være hans egen. Men det blev kun til to værelser med krammer og til cykel og en bus, og det var regn. Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Han havde tænkt sig en blomstrende kone og mange glæder, og børn skulle de have. Men der var ikke til børn i hans gage, og hans kone blomstrede alt for hurtigt af. Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Han havde tænkt sig så mangt og så meget, men overalt var der altså hej stop. Og sådan går det for alle de Larsener, som man aldrig kan få til at vågne op. Det kunne blive så godt, men nu